forsøg, en forsker på Aarhus Universitet. Hun simpelthen satte mennesker i et fælles rum. Efter 4 minutter, så begynder folks pupiller at antage samme størrelse. Vores kropssprog bliver ens, vores hjerterytme og selv svedtendensen kommer til på en eller anden måde at synkronisere sig. Fra andre forsøg ved man, at når for eksempel piloter skal lette og lande i fly, så deres hjernebølger begynder at synkronisere med hinanden. Okay. Spædbørn, der kigger på voksne lige efter, at de blev født, der vil deres hjernebølger også vise en synkronicitet, så at sige. Selv når man ligger i ske med et andet menneske, så vil hjertet begynde at banke i takt. Vildt nok. Hvis det altså er frivilligt, man ligger i ske.